Har jeg aldrig brug for lidt frisk luft? Det har jeg efterhånden. Det er som om det, der vokser, uden vi kan se det. Herinde i huset, det kvæler os lidt. Fanger os alle sammen efterhånden. Godmorgen. Glædelig jul. Har du sovet godt? Jeg har slet ikke sovet godt. Jeg har slet ikke sovet. Nej, vel? Hvad laver du her? Vi har smidt dig ud! En ting er, at du ligger og sover ude foran vores hoveddør. Men er du på sådan en afskyelig og utiltrækkende måde bare sådan bryder ind? Smut med dig! Jeg må læse min bog. Min dejlige bog. Regnbuebogen. Hvor gav narkoluder?